Så fik vi endelig taget sammen til at lave endnu en video til jer. Vi har fået en del spørgsmål, hvilket vi er sygt glade for. Et af de spørgsmål, eller det som I har været meget interesseret i, det har været vores ferie til Spanien. Hvad for en villa vi boede i, og hvordan vi kom dertil, og hvordan vi fandt ferien. Så her har vi tænkt os at give lidt nogle tips til jer om, hvordan man kan rejse billigt med sine veninder og stadig have en god ferie. Ja, det behøver nemlig ikke at være så dyrt. Overhovedet ikke. Og første punkt er at finde nogle billige flybilletter. Vi tjekker tit op på, om SAS Ungdom eller Norwegian Ungdom har nogle billige billetter til gode penge. Og det gjorde vi også her. Fandt nogle super gode billetter. Og en ting, der er vigtigt, det er, at I skal være hurtigt ude med flybilletter, fordi de bliver altså ikke billigere, ligesom hotelværelser gør. Det bliver faktisk kun dyrere, jo tættere på ens rejse, man kommer. Step 2. Lej en villa frem for at booke et hotelværelse. Det kan kun betale sig, og det er meget, meget, meget hyggeligere, synes vi har ofte på alle vores rejser altid boet på hotel, hvilket vi synes var fedt. Men i og med, på den her tur var vi 4 piger, så vi kunne hurtigt regne ud, at 2 hotelværelser ville være en del dyrere i stedet for 1. Så vi gjorde op med os selv, at det ville være fedt at leje en villa, hvilket bare har været en succes. Vi fandt en hjemmeside, som udbød en masse forskellige villaer, ferielejligheder og villaer, og fandt også en dansk udlejer, hvilket bare endnu bedre, fordi så er det lidt nemmere med kommunikation, og vi vil lige nedenunder link her til, hvad for en hjemmeside vi fandt villaen på. Ja. Step 3. Lej en bil hjemmefra. Ja. Vi gjorde den kæmpe fejl i LA for eksempel, at vi først lejede en bil, da vi var der efter et par dage, hvilket overhovedet ikke kunne betale. Nej, det er mega dyrt, hvis man lejer det dernede. meget dyre. Men her bookede vi den i god tid hjemmefra, og den kostede ingenting, og benzin er også sygt billig. Ja. Og der hvor vi boede, kunne man ikke komme rundt uden en bil, fordi vi boede ude på Lars Tyskels marker. Og det er også fedt at have den frihed, at man har en bil fra, for man skal hele tiden booke en taxa eller sådan noget. Og jeg tror, vi gav sådan noget 180 eller 200 kroner per mand for at have en bil i en uge, hvilket er super billigt. Og så havde vi jo allerede bilen fra, da vi landede i lufthavnen, og afleverede den i lufthavnen igen, da vi skulle hjem. Og booke en lille bil, fordi man kan ikke komme rundt. Nej, mange af gaderne er små i blandt andet Spanien, så det kan ikke svare sig at lege en kæmpe bil. Nej. Hvad er vi kommet til nu? Step 4. Ja. Det kunne være at lave mad selv. Ja. Vi spiste ude en gang eller sådan noget. Det er jo en af fordelene ved at have en villa. Man kan lave vi havde mange villaer tilbyder heldigvis en grill, og det gjorde vores villa også. En stor gasgrill, hvilket var så vi købte super meget ind til at kunne grille og lave mad derhjemme, hvilket er mega billigt. Også fordi en masse øl og sangria. Og det er vildt billigt at handle ind i supermarkeder, i Spanien i hvert fald, så det kan virkelig godt betale, så vi var overrasket hver gang vi handlede ind. Og sådan, der hvor vi boede, det er ikke så spændende at være ude, out and about, så det er lidt federe egentlig bare at hygge sig med sig selv. Det behøver ikke at være så fancy, før man hygger sig i hvert fald. Slet ikke. Nej. Og hvad er vi kommet til? Step 5? Ja. Step 5 er, at en god ting er at booke ferie uden for sæson. Jeg ved godt, det er ikke alle, der har en mulighed for at kan rejse en uge væk, men det kan jo bare være væk det kan være en forlænget weekend fra torsdag til søndag, som de fleste mennesker godt kan få fri til. Og så igen uden for sæson, så det ikke er der er meget rift om billetterne, for så bliver alt bare billigere. Altså flybilletter, billeje, villa, hotel, det hele. Ja. Så det er et rigtig godt tip. Og step 6 er, at det behøver ikke at være super fancy. Hvis du bare gerne vil på en hurtig getaway med dine gode venner eller veninder eller familie for den sags skyld, så behøver det ikke at være New York, LA eller Saint-Tropez, something. Det er, hvad man gør det til. Ja. Altså, vi var i Spanien og boede i en eller anden lokal by, hvor der ikke var et menneske, der snakkede engelsk. Æsler rundt. Ja, men det var jo mega hyggeligt, og det er jo bare, hvad man gør det til. Og så igen, hvis man har en bil, kan man jo netop køre ind til, vi kørte ind til Puerto Banús og nogle andre ting, for netop at se noget andet, ikke? Så det kan man sagtens. Det var så hyggeligt. Ja. Og hvad har vi brugt? Jeg tror, jeg har brugt 1800 kroner eller sådan noget. Ja, på sådan noget fly, villa og hotel. På alt og mad. Altså, det er så billigt. Også fordi det gode er, hvis man netop lejer en villa, og man er mange mennesker. Nu var vi 4 piger, hvor i vores villa var der jo plads til 6. Hvis du havde været 6 personer, havde det jo bare været endnu billigere, for du kan jo fylde villaen op med alle de mennesker, der nu er plads til. Så det er bare med at komme afsted. Ja. Held og lykke. Ja. Men jeg tror, det var det. Og endelig, tak fordi I så med, og endelig kom med flere spørgsmål, hvis I har noget, I gerne vil have, vi snakker om. Vi ses!